Så kommer de. Hej det. Der står en der. Jeg vil ikke give den med hånden, den er så lille. Hej da. Goddag. Goddag da. Så jeg går op til nogen, Goddag. så steder. Ro ned, siger jeg. Hey. Den har lidt prikker på. Det siger jeg. Du er så fin. Hvad siger jeg? Giv den med flade hånd. Den står helt stille, for den gør ikke noget. Den kan ikke, når den ikke... Prøv at stå stille. Ja, men jeg vil ikke give den med hånden, den er så lille. Kom nu. Den bider der bare overhovedet ikke. Jeg prøver at se min hamster ikke. Se. Du må gerne låne mine venner, hvis du vil. Se Felix. Gør 18. Det gjorde jeg også. Forsigtig. Du vil hellere have venner, når du giver. Langsomt der. der. er en højere vand til os. Det der kommer en, den ser helt anderledes ud. Den der. Se, den er brun, lysebrun foran. Det er bare et anderledes udtryk. Det små er kiden, ikke, at de siger det. Er der ikke mere, eller hvad? Det der ligger handen op, den andre bestemmer, den ligger deroppe bagved. Jamen der, du kan ikke se den deroppe. De ligger typisk et sted, hvor de kan kigge ud over det hele og holde øjnene med deres far. Det er tydeligt. Så fik vi bare... Ja, okay. Se, der står en lille en herovre også. Se den der lille en, der står derovre. Er du flere tilbage? Hvor mange stykker er der? Nej, så små. Så tag et ud. Skal jeg tage et ud for dig? Det er også en lille kid. Det var det. Vi kunne give den lille kid et. Ja, vi skal give os det. Og den har fået en. Det er vanskeligt. Ej. Det er han ikke. Fint. Det var fint. Den er lille. Se, handen den ligger super rød. Det er den store. Tykker maden flere gange. Prøv at kigge hen, så kan man se de hvide bagender af dem alle sammen. Prøv at kigge hen, så kan man se de hvide bagender af dem alle sammen, når de går. Så giv den en. Prøv at se de hvide bagender, når de går. Se, Felixen strækker sig efter noget. Du er også en lille fætter, hva'? Det skal også være. Kom der lige en til. Var det den sidste? Jeg har en tilbage. Den bider slet ikke, Felix. Se, den er meget forsigtig. Kan du se det? Det er Bambi. Den tror, du har noget mad. Så sprang den. Midt i andre. Yippie. Vi går alle sammen dernede af, ja. Nej. Har du flere tilbage? Pak posen sammen i hvert fald. Eller skal jeg tage posen? Ja, herfra. Så bare gå. Kom, så bare vend ryggen til dem og gå. Sådan, se. Det var fint, Nej, jeg
har en tilbage, far. Ja. Hør det? Så godt. Ja. Det er jo flot med det der. Mhm. Altså lad være med at gå efter dem, Felix. Det gider de ikke.